هذا المهرجان المرئي من قلب الدنمارك مدينة كوبنهاجن. Velkommen til borgmester Karl Christian Ebbesen. Velkommen til vores ambassadørerne fra forskellige lande. Og velkommen til alle vores gæster. I anledning af 250 års jubilæum for dansk-marokkanske relationer afholdes denne kulturbegivenhed for at markere venskabet og de stærke relationer mellem Danmark og Marokko. Og set i lyset af de mange års diplomatiske forbindelser imellem vores lande, så føles arrangementet her meningsfuldt. Det giver os en god mulighed for at fejre vores venskab. Jeg har rejst en hel masse i Marokko, og det er helt fantastisk at pludselig se Marokko flyttet her til København. Det vil du anbefale til borgmesteren. I må gerne tage et stykke kager, eller flere kager, det er marokkansk kager. Går man i det til fest? Nej, til dagligdag. Ja, det her til dagligdag. Andre det er til fest. Men det her det er dagligdag. Den der oplå her, og den der. Som stakker, så kan man lægge. Det er det der vildeste flot, som man hænger på væggen, så ligger der noget planter i. Det er rigtig godt, og nu ligger det i nu. Sætter man et glas i? Ja, præcis, man sætter glas i. Og så kan man også bruge det til stearinlys. Som er den her ting. Det er lys. Man laver stearinlys, og så giver det en fantastisk skygge i ovnen. Okay, du har først en over ud, og så lægger du tråden. Så han lægger tråden på, og så lægger han den i ovnen bagefter, og så bliver det klistret. Og det er rent sølv. Så det er nogle dyre værk. Så har vi den her, og laver også stearinlys. Den fjerner dårlig energi. Det er alt sammen i naturlig... Jeg begyndte at bruge det, for jeg fik det sidst, jeg var sammen med jer.
det virker helt fantastisk. Ja, det er faktisk en... Hvad koster sådan en her? Det er For me, it's very good. Jeg takker dig meget for Tak for hele rundvisningen. Det har været rigtig spændende. tak skal du have. Vi ses. Vi ses i alle. Det er måske.